Hejsa, jeg hedder Pau, og jeg er på besøg her ved Kids Modetøj i EU. Jeg er sælger hos Signature, og vi har fundet nogle rigtig lækre sager til efteråret 2023, som bliver leveret her til Kids Modetøj. Og det vil jeg lige give jer en lille kort præsentation af. Vi starter med den her fine kjole, et rigtig super flot print med nogle gode farver i, og har det her smukke elastik på ærmet her. Så kan man ligesom selv placere den alt efter, om der er godt vejr eller lidt koldt. Men rigtig fin print, det kan man så få i en lille t-shirt også med 3/4 ærmer, elastik hernede for neden, og en lille fin knap detalje her foran, men nogle rigtig gode farver. Dertil er der også en lækker strik her med noget alpaka uld, faktisk 30% alpaka uld, flot i den her med langskarn. Den kan også fås i den grønne farve, og så kan den også fås som cardigan. De koster begge to 5,99. Rigtig fine, lækre farver. Og en lækker blød kvalitet. Så er der sådan en lille sjov sag her, som kan fås i farven, som I ser den. Den kan sådan lige knappes op her, og så er den jo knappet her indvendigt. Så kan jeg egentlig både noget ude til en god gåtur, og ellers så kan den også bruges indenfor, hvis man lige skal holde varmen. Men en rigtig fin print og en lille lækker hals, der går lidt op i nakken. Så har vi også fundet en lille tunika. En fin print her. Der er en lille lomme her. Og så har den jo lige lidt længde, der går ned over bagen, og ellers med lange ærmer og en pæn rund hals her, lige lidt syning hernede siden. Men nogle super gode farver sat sammen, der lige kan bruges til både sort og til navy og til et par kogbukser. Så er der sådan en lækker blød t-shirt, skal faktisk kun koste 2,99 med 3/4 ærmer. Rigtig fin print, der er på, og en rigtig god pris med 2,99. Så er der en super flot buks her, som kommer. Der er en lille lynlås her i siden, en lille detalje hernede af, og så ellers i marineblå. Får fastlænding her foran her, og så er der egentlig bare elastikket her bag i, som lige gør, at den falder fint til lænden. Og en super flot cardigan, den har sådan en fin strikkabel detalje nede af ærmet her, og en fin detalje ved lommen også. Kommer i den her fine grå farve. En rigtig flot strik, det er bomuld akryl. Kommer faktisk i farvekombin her, så den passer ind i farveoplæget, I kommer til at se her lige om lidt. Men til 4,99. Og fløjlsbuks, fast linning foran, og så elastikker bagpå her, ligesom jeg lige beskrev det før, som den er der. Anden del af leveringen til efteråret kommer her med det her fine navy turquoise oplæg. Vi starter med sådan en rigtig fin navy sweatshirt med 3/4 ærmer, lige med sådan lidt struktur i foran, og skal koste 3,99. Så også en rigtig fin pris på sådan en sag. Og så skal vi forhåbentlig til lidt fest også. Der er sådan en rigtig fin kjole her med hortensia på, og har en lille zipper i siden her. Der er et rigtig fint ærme på den også. Men nogle rigtig gode, flotte farver. 6,99 koster den. Den kan man også få i bluse, der har det, vi kalder et smuk elastik hernede for neden her, og så også på ærmet. Men faktisk rigtig fin med de her transparente ærmer. Og 4,99. Så er der selvfølgelig også en ensfarvet viskosebluse, som det her. En rigtig flot turkis farve. Den er også købt i off-white, som jo selvfølgelig også er rigtig fin. Og så igen lige sådan en lille fin knap detalje her ved halsen. 4,99. Der er en viskosestrik som det her, der også har lidt knap detaljer nede af ærmet. Kommer både i den turkise farve og i navy. 4,99 skal den koste. Den navy farve kan man faktisk se i den lange cardigan her, som også har de her fine knapper. Den kommer i den her fine navy farve. Lige god med lidt længde, der går ned over bagen også. Så kan man også holde varmen til efteråret. Og så ellers en rigtig lækker, det er det, jeg kalder sådan lidt en hyggelig strik. Den er sådan lidt langhåret i det, blød og lækker i kvaliteten. Lidt fin afslutning heroppe ved halsen. 5,99 koster den. Fås i farven, som den er. Og
og så sådan en rigtig fin ternet strik her. Er så lige lidt med nogle rundede afslutninger hernede for neden. Lidt oversized, sådan rent fasonmæssigt, og koster 4,99. Rigtig fint til, til de blå fløjelsbukser for eksempel, som, som vi så her. Eller til den anden blå buks med, med lynlåsen. Og en t-shirt med lange ærmer i sådan en fin print her. Der er virkelig nogle gode farver i den. Den har et elastik hernede for neden her, og så ellers en, en pæn rund hals og koster 3,99. Det var det til efteråret 2023. Og jeg har glemt lige et par rigtig gode strik her. Det var godt, Kate, hun lige kunne gøre mig opmærksom på det. Det er bomuldekryl, sådan en lækker cardigan her med lidt struktur i, og skal faktisk kun koste 3,99. Den kan jo bruges til, til rigtig meget. Og så er der en mønstret strik også, som er i sådan en navy off-white farvekombination med lidt mønster på. Og det er så sådan en fin ja, skorstenshals her, hvor den lige går lidt op i halsen, også til 3,99. Så de to strik skal lige tilføjes. Og så var det ellers ordene til efteråret 2023 fra Signature. Tak for det. Hej hej.